dag skal vi spille lidt Minecraft. Ja, Minecraft. Så vi skal spille lidt Skywars i Minecraft. Det er vi gode til. Det er vi rigtig gode til. Og mig som... Gang med bedre end ham. Ja, så siger vi det. Så kom, Det er hans kanal. vi hopper bare ind i et spil. Hvor? Så er vi simpelthen inde. Hvorfor Nina, er der snemand ved dig? Ja. Okay. Godt. Så er vi simpelthen inde på spillet. Hvor er du? Ja, det sted, jeg skal være. Ja, jeg kan se det. Jeg er 2 væk fra dig. Okay, så er vi inde på spillet, og det starter nu. Der er også noget inde i bolden. Det lyder så lidt forkert. Jeg skal have masser af mad. Vi skal have en masse blocks. Ikke en masse mad. Jeg skal have masser af mad. Du tømmer alle kister. Det ved jeg godt, fordi jeg lige har fået sagt til jer. Jeg har 2 svær. Der er en masse mad hen med mig. Masse dejlig mad. Masse dejlig mad. Hvis man nu mister noget, så kan man jo ikke spise mad. Okay, det vi gør nu, vi blokker os ind Jeg til. har jo ikke nogen blok. Ej, det mener du ikke vel. Det er ikke nogen blok. Jamen så hug dit træ. Det er det, man har et træ for. Eller sneen. Nej, ikke sne. Hvorfor? Det smelter bare, tror jeg. Der er en gang hernede. Ja, der er blocks. Vidste du ikke det? Nej. Og en kiste. Nej, Og der var der bloks. Du mener ikke, at du ikke vidste det, vel? Er det en mini-prank på mig, du laver, eller? Nej, det er rigtigt. Du kan selv komme hen og kigge til mig. Ja, jamen, jeg ved det godt, men du siger ikke, at du ikke vidste det. Jo, jeg vidste ikke. Ja, han gjorde ikke. Jeg troede, vi var det. Han blokker vel ikke der? Yes. Nej, han blokker. Blok. Okay, sorry, jeg er bare lige en lille noob her. Hvem er det? Nej! Godt. What? Nej, jeg var lige... Nej! Nej! Har en Okay. lille pusling. Så du sidder bare trygt dernede og bare venter. Minker mine ting. Okay, hun er lidt bedre end mig, men kun fordi jeg ikke Ragnarok for hende, og så er hun bare sådan, la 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 la, I am so happy. Han gør bare sådan, Okay, jeg kan jo godt lige skynde mig lidt med at dø. Så falder hun lige ud. Jeg kan ikke slå dig ud. Og husk at shift sådan, så de ikke ser dig. Sådan, så jeg kan skuffe dig ud. Kom nu ud med dig. Ud. Hvorfor kan jeg ikke slå dig, fordi jeg er en spectator? Kom nu. Lalala. Kan du godt se mig? Hvordan sender man en video på YouTube? That's my bro. He's making a quiz to me. godt snemanden. Okay, ind i snemanden. Hvor er Det er bare is. Jeg er inde i snemanden. Hvor går han til næsen? Det er den, der er egentlig mega fed. Hvor jeg skal hen til snemanden. Ja. Mange pris. Hvor er du, Isabel? Jeg er på vej hen til snemanden. Jeg siger det bare, der er en derhenne, og han lurer. Hvad er det? Han venter på, at du kommer ind. Han går lidt rundt, og der er flere, der venter. På mig. Ja, på dig. Jeg skal bare hen. Skal jeg hjælpe dig? Velkommen derhen. Du kan se mig. Du kan se mig lige nu. Har du hvorfor tager du ikke dit armor på? Buljer det? Jeg synes så. Du har ikke flere blocks. Nej, skal nu. Ved du, hvad vi gør? Har du ikke nogen blocks der? Nej, Har du tømt alt? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg tømt alt her. Okay, så flæk bare sneen. Okay,
De andre, de har GG-ting, og jeg ved ikke, hvorfor du tager alle ting. Du skal kun tage de ting, du har brug for, ikke alt. Hvis du kunne se mig lige nu. Se mig lige nu. Jeg har spurgt. Hvis du kunne se mig lige nu. Jeg har jo sagt, det kan jeg. Isabel, hvorfor blokker du dig sådan der? Du skal jo blokke dig herfra. Og så boom. Jeg blokker rundt om. Wow. Okay. Okay, det skal gerne være nok is, Isabel. Du skal Gå ind i Isabel. Skal jeg blokke dig? Nej. Kom nu. Gå ind i en menneske. Shift. Nej, ikke dernede. Hvad tænker du på? Skal jeg gøre det? Hvad er det, du tænker på? Og så blok det op. Nej, nu kommer ham der, ikke? Se nu der. Kommer jo. Ej. Wow, hvor flot, mand. Det var nok det bedste game, jeg har set dig spille. Okay. Jamen, jeg har en bedre. Okay, jeg har spurgt. Det lækker. Godt, så lækker det ikke mere. Kom nu, vi hopper ind i et game. Isabella kommer ikke med. Kom nu, hop. Du skal jo ind på midten, ikke? Kom nu. Se, nu bliver du nødt til at kun kigge på, mens jeg spiller. Så nu er jeg lige ham der nede. Alien. Fede dyr. Okay. Vi kan ikke nok hinanden. Okay, sådan der, sådan der. Ud med dig, ud med dig, ud med dig, ud med dig. Jeg død. Okay. Nej, han har ventet nu. Okay. Så kan vi få lov til at leve lige ude i det fred. Isabel, du kigger bare på. Hvis du kunne se mig lige nu. Ja, det kan jeg. Hvad var det for en lyd? Det var mig, der slog mig. Ej, hvor lol. Ej, gør det også på græsset. Lol. Okay, jeg vil ikke høre den lyd, men det kan jeg ikke. Okay, vi har 7 minutter tilbage af det her. Bare lige så I ved det. Nej. Nej, du kan overhovedet ikke få kisterne. Okay, skal vi gå ned og hakke på ham der her? Dernede. Jeg kan bare gå igennem med det. Jeg vil nødt til at sætte det bare nu. Okay, lige nu. I kommer. Jeg kom ind i flyveren. Okay, vi burde godt kunne klare ham der. Hvem vil gerne med ind i flyveren? Nej, Kan jeg åbne en dør? nej, okay, han troede lige op og hakker. Okay. Okay, jeg er hardcore lige nu. Okay. I am eating my potato. Okay, det vi gør nu, vi går op her. Hvordan kan man have så godt gear som mig, tænker I nok? Okay, det ved jeg ikke. Sko. Hvordan kommer jeg ned? Jeg skal have en masse blocks. Simon, jeg kan ikke komme ned. Jamen. Så. Og så kan du komme ned. Kommer der nogen? Tænker jeg ikke, det gør. Der var en masse blocks til, hvis der bliver bitch fight. We are so happy. No, okay. Okay. Hvordan kommer man ind i den her? Du kan ikke komme derind. Du skal flække den, så. Men det kan. Det er mit eget privatfly, så jeg kan ikke flække det. Hun kan ikke flække det. Okay. Det vi gør nu, vi blokker os hen til ham der nu. Undskyld, hvis ham der han ser med. Undskyld, hvis jeg kan. Nu er jeg fra nu. Hey. Hvorfor gik du ud?
jeg ind. Så kan jeg komme ind. Hvis jeg kan klare ham, der er Deadpool med lidt liv, så kan jeg også klare ham, der er med fuld liv. Vi er igen på samme. Jamen, Isabel, du kan ikke komme ind, når det allerede er i gang. Okay, kom nu. Hvad laver ham der? Hvad laver han? Han har ikke en skid på. Kom nu. Hallo. Kom nu. Jeg ved ikke. Han er ligesom dig, ham der. Så. Okay. What? Han har et diamond sword. Okay. Han prøver at snyde dig. Wow, hvor godt snedtræk. Den. Yes. Så. Det var han. Nå, okay, vi vandt det her mega easy map. Hvem er? Isabel, er du allerede... Du kunne jo ikke være inde på noget i går. Nå, okay. Var det bare den video, eller hvad? Nej. Jo, farvel. Husk at like den her video, og subscribe. Fordi vi gerne gider at have dit like. Ja. Husk at give et lille bitte like, eller et mega stort et. Det må jeg rigtig gerne. Så, farvel. Det er bare fordi jeg lægger det, derfor han siger det. Det tror jeg nu ikke. Nå, okay, men farvel. Ja, farvel. Hej, hej. Ja, farvel. Hvad betyder det?